Mange af industrivirksomhederne i Vordingborg Kommune er højt specialiseret og høster bred anerkendelse både nationalt og internationalt. Det skyldes blandt andet det store fokus på høje standarder og topmoderne produktionsanlæg, der kan levere de produkter af bedste kvalitet, som kunderne forventer og kræver. Netop det internationale udsyn kendetegner industribranchen i Vordingborg. Med stor ekspertise inden for nicheproduktion fungerer mange virksomheder som underleverandører til store kunder i hele verden. Udover Skandinavien og Tyskland eksporteres der til så fjerne steder som Rusland, de baltiske lande og lande i Sydamerika og Asien. Den gode adgang til skandinaviske og europæiske markeder, der er fra Vordingborg Kommune, bidrager væsentligt til virksomhedernes succes. Eksport er derfor et oplagt valg for mange af vores virksomheder. Og Vordingborg Erhverv har iværksat en større indsats for at understøtte deres indgang til nye markeder gennem vores internationale netværk Global Business Vordingborg. Kunne du tænke dig at drive virksomhed i en kommune præget af fremdrift, fremtidsperspektiver og gode erhvervsforhold? Kontakt Vordingborg Erhverv. Vi står klar med gratis information og vejledning og kan hjælpe dig med at finde udviklingspotentiale og nye muligheder for vækst.